Det, der inspirerede og motiverede mig til at være kickstarter på det her projekt, sammen med det her team bag Stor Forskel Nu, det er helt klart ønsket om at gøre en forskel. Det er hele ideen om, at vi alle sammen kan rykke på noget i vores eget lokalområde. Fordi det er det nærmeste sted, vi kan gøre en forskel. Altså hvor vi har magt og indflydelse til at påvirke tingene. Så i stedet for at interessere os for, hvad der foregår ude i hele verden, det er også vigtigt. Men det nære, det er der, hvor vi har størst chance for at rykke på noget. Ja, både over tænker jeg, for hvis det er sådan, hvis det får sådan en multimedieagtig form, så kan man jo godt følge de her baser hjemmefra. Men det er klart, hvis det skal være nærværende, så er det måske væsentligt, fordi at man også kan besøge dem. Skal vi ikke sådan være tæt på? Vi skal lige skov også inden vi falder her. Er det? Det her, altså, det er lidt det område, som de er med for. Den alligevel, det er lidt langt væk. Vi får ikke folk herfra at tage til Lisbjerg. Nej, det gør vi. Fra Keep Focus side, der er det meningen, at vi skal bidrage med vores erfaring primært. Vi har allerede nu gang i en meget stor del af de danske skoler, kommuner og flere virksomheder, hvor vi har målepunkter på deres ressourceforbrug. Vi hjælper virksomheder og skoler og kommuner med at visualisere deres spild på store skærme, hvilket er meget motiverende for brugerne af husene, hvor de får en mulighed for at se præcis, hvad er det, der sker, når jeg husker at slukke for vandhanen. Så det er lokalt forankret. Altså, det er der, hvor de selv bor, det er ikke på Nordpolen eller Sydpolen eller andre steder. Det tror jeg også kan være med til at motivere dem og engagere dem. Så tror jeg, at sådan noget samarbejde mellem skolerne godt kunne motivere de unge mennesker. Jamen, vi har i første række sagt ja til det her nye projekt, fordi vi oplever, at der er rigtig meget energi i det fra dem, der har taget initiativ til det. Og jeg ser nogle rigtig store muligheder i, at vores elever de kan blive engageret i noget på en anden måde, end de er vant til at blive engageret i undervisningen på. Der kommer simpelthen nye tiltag udefra, som i sig selv er spændende i undervisningssammenhæng. Når en lærling nede i Superbrusen, og nede, han får at vide efter, han har været der en måned, at nu har du hovedansvar for grøn afdeling derovre. Så sker der sgu noget i grøn afdeling. Fordi at det er gevinsten for nu at blive det der gevinstesprog eller konkurrencesprog. Det er glæden ved at se, at man får ansvar, og man får kørt den til ende. Jeg synes, det der gør spændende med sådan et projekt som det her, det er jo, at man kommer ud og snakke med andre end bare sådan lærerne, sådan, men man faktisk tager folk med fra lokalområdet. Det er rigtig fedt, og så også der er nogle voksne med inde, så har man nogle forskellige synspunkter fra forskellige aldre. Det synes jeg er vigtigt, også fordi jeg synes, det er rigtig relevant, at man passer på det sted, man er, og sådan passer på jorden. Jeg synes på mange måder, at der er mange, der er uansvarlige, smider affald på gaderne og sådan. Så jeg synes faktisk, det er fedt, at jeg vil gerne være med til selv og være med til at gøre en forskel. Og det synes jeg, det er rigtig fedt, hvis man kan få muligheden for det. Jeg tror primært dem, der sådan er ude og forurene meget. Jeg er ked af at sige det, men jeg tror sgu, det er ungdommen, ærligt talt. For jeg tror, det er meget os, der er sløset med det og sådan. Information om, hvad er det rent faktisk, der sker, og så se det med egen øjne, i stedet for at vi kigger på et rensningsanlæg i 7. og 8. klasse. Så er man ude at besøge måske, eller har nogen ude at fortælle noget, eller... I pladsdelen i... Ja. Det er jo også, tænker meget om det faktisk. Ja. I stedet for den der trompet, så skal vi lave sådan en kæmpe tønde, ligesom Aida, de har lavet sådan en kæmpe kop, der står ude ved motorvejen. Ja. Vi skal da være med i noget, som er lidt ekstraordinært. Noget, der kunne muliggøre, at vi kunne gøre noget ud over det sædvanlige. At vi kunne gøre noget af det, vi ikke normalt gør. Hvor vi får en større sammenhæng mellem lokalområdet og skole, at det bliver synligt i lokalområdet. Og der er der nogle elever. Er de på afveje? Nej, de er faktisk på rette vej. Det, vi synes, der er spændende som boligforening at deltage i sådan et projekt, er jo, at vi er en del af lokalområdet. Vi er boligforening i vores omegn, og vi har en stor boligafdeling herovre, så vi repræsenterer en stor del af en stor del borgere i Lystrup. Så det er jo spændende at deltage i et lokalt samarbejde. Og det gælder jo med, hvad alt omhandler. Ikke? Men det er jo også sådan, at vi har jo vores varmemester og ejendomsfunktionærer, som har det der med at samle skrald og energiforbrug rigtig, rigtig tæt ind på livet. Ikke? Så det er også noget, vi taler om i boligforeningen. Eller det, man er bevidst om, kan man værne om. Det, man ikke er bevidst om, kan man ikke værne om. Så det er også noget med bevidsthed. Og sprede det til unge mennesker. Blandt andet mine egne børn, som jeg meget, meget gerne vil have, skal lære, påvirke og blive sunde rollemodeller, og måske kan lære deres far noget omkring energi, vand og varme og bæredygtighed.